får lige sammen her. Ja. Oiga. Det er det. Den vil da ikke op og spørge sig. Sådan! Lad os lige tage billedet af den glade fisker. Jeg kan næsten ikke få den med her, men kan du ikke løfte den op? Prøv at løfte den op i fuld højde. Ja. Ja, det er sgu da pæn. Små 5 kilo, vil jeg sige. Eller i hvert fald 5 kilo. Ja. Tillykke, Thomas. Tak så det. Hey, det skal lige veje den. Ja, det? Prøv at lægge den stille og roligt ned i kanonen. Ja, den er rør ved dernede. Helt op. Og så prøv at dreje den, så man kan se den. Her flot gede. Gydegede. Kan du se den? Fuck, de er store! Ja. Det er en tilgørende skibsfærd, og